Vi er så kommet med et nyt, der hedder Spectra HD, som er et megapixelkamera, 2 megapixel med 20 gange optisk zoom og 12 gange digital zoom. Det skal ses som et supplement til den almindelige, til der hvor vagtmanden sidder og holder øje med kameraerne, hvor at folk bevæger sig ud af det faste kamera synsfelt, hvor han gerne lige vil holde øje med, hvad er det han gør alligevel, ham gutten der gik ud der, eller pigen. Og så kan man følge personen ved at bevæge kameraet og følge rundt og køre med. Så det er faktisk det nye ved det her kamera her. Det gamle kamera, vi havde, var 1 megapixel, nu er vi gået op til 2 megapixel, det vil sige, at vi har mange flere billedinformationer i kameraet. Vi har øget zoomen fra 18 gange zoom til 20 gange zoom. Det er jo ikke kun 2 gange zoom mere, fordi vi også er gået op i pixelsantal. Det er også lysstærkt. Vi kan lave billeder ned til 0,675 lux. Det siger ikke ret mange mennesker noget, men ser vi hen på den almindelige dagslys, så når vi kommer hen omkring tusmørke, så laver vi stadigvæk farvebilleder. Og når det går hen og bliver mørkt om aftenen, så laver vi sort-hvid billeder, det vil sige, at kameraet slår automatisk over i sort-hvid. Skal vi se, hvor der er helt mørkt, så skal vi have noget supplementlys på, men ellers så kan kameraet generere et ganske godt billede bare ved gadelys. Kameraet bliver typisk anvendt igen til kritisk sikkerhed, men også til almindelig til gadeovervågning. Det er brugt på strøgovervågning, har man bruger man bevægelige kameraer som supplement til de faste kameraer, til at følge folk, til at følge hændelser, der sker rundt omkring. Der følger man billedet hele tiden, og følger personen hele tiden. Man kan programmere kameraet til at køre i en fast guardtur, det vil sige 254 forskellige positioner, kan man fortælle kameraet at køre i. Zoom ind, zoom ud, op og ned, alle de her sådan ting. Men igen, det smarteste det er at køre med en operatør, der sidder ved kameraet hele tiden. Men han kan også kalde på position og sige, nu skal jeg på position 100, og så ved han, at det er nede ved porten, den indgang, der er lige derved. Det er den, han skal se, når han kalder på position 100. Så man kan mange ting med det. Den har nogle informationer, eller den har nogle analysefunktioner i sig, som også bliver brugt ved banker, det vil sige noget, der hedder loitering. Det vil sige, at vi kan have folk, der kommer ind og går og opholder sig i et alarmfelt i et længere tid, så siger den, her der er altså noget unormalt, hvorfor skal folk stå her og kigge så lang tid? Her vil vi gerne have en markering på vores harddisk af en optagelse, og måske sende et billede videre til en fjernoperatør, eller bare gjort vagten opmærksom på, her er der altså stået en person i længere tid. Det gælder parkeringsanlæg, det gælder alt. Der, hvor folk de helst ikke skal stå for lang tid ad gangen, før det virker unormalt, der kan vi gøre det her. Jeg er overbevist om, at det vil en indpas på større industrivirksomheder, som har brug for at kunne følge folk rundt på deres områder. Jeg håber også, at det vil finde en endnu større indpas i den offentlige overvågning af gader og veje, fordi vi har brug for at kunne holde øje med, hvad der sker, når folk bevæger sig fra A til B, i tilfælde af, at de laver noget, som man ikke skal lave.